sand i pikken. Åh, fysisk sand. Hej, Mario. Hej. Hvad laver du? Hvad laver du her? Jeg er ude at sejle. Nej, er det, nej, er det løgn? Nej, det er rigtigt, så jeg er i en båd. Hallo, dude, jeg skal lige... Dude, hvad er det her egentlig, der her? Nå, det der. Jamen, det er det. Flyvende træ. Thank you.